Hej og velkommen til BogTube. Har du din egen YouTube-kanal? Og har du tænkt over, hvilke sjove videoer du kunne lave, så du vil få en masse views og likes og abonnenter? Det har jeg faktisk tænkt over. Og det har Jonas også, og det er ham, du ser her. Han skulle egentlig lave lektier, men han sidder lige og prøver at finde på en rigtig fed video, der vil få hans YouTube-kanal til at blow up, så han kunne tjene masser af penge og ikke behøver at gå i skole mere. Hans søster, hun siger, at han bare skal lave en eller anden latterlig video. For YouTubere, det er i virkeligheden bare fjolser. Voksne mænd, der sidder og tærer sig som drenge på 12 år, og så laver de alle sammen de samme pranks og udfordringer. Så det må da være nemt nok. Og lige der, der får Jonas en idé. Og dagen efter, der er han i parken og møder den her hund, og der får han en til en idé. Og om de der to idéer, de er gode, det kan du finde ud af, hvis du læser denne her bog, som hedder Verdens værste YouTuber, lort og guld. Du kan finde den på eReolen Go eller på dit bibliotek. Rigtig god læselyst.